Og velkommen til det første godnat podcast eller godnatrunde podcast, som jeg vil lave til jer. I dag der får I luksusudgaven af en godnatrunde, for der er nemlig godnathistorie. Så sæt jer under dynen og have børstet tænder, så I er klar til at kravle i seng bagefter. Og det kan godt være, at I er blevet store, men jeg synes alligevel ikke, I skal snydes for en godnathistorie. Og I skal høre historien om Ronja Røverdatter, i hvert fald det første kapitel. Så ser vi, om de andre kommer en anden dag. Så sæt jer godt til rette, så begynder vi. Den nat, Ronja blev født, rasede tordenen over bjerget. Ja, det var tordenvejr, der fik alt troldtøj, der holdt til i Mattiskoven, til at fortrække og være forskrækket og krybe ind i deres huler og gemmesteder. Kun de onde flyvende skovhekse, der bedre kunne lide tordenvejr end nogen anden slags vejr, fløj omkring og hylede og skreg rundt om røverborgen på Mattisbjerget. Det plagede Luvis, der lå og skulle føde sit barn, så hun sagde til Mattis: "Ja, de bæs der væk, så bliver her stille, og ellers kan jeg ikke høre, hvad jeg selv synger." Sen var nemlig den, at Luvis sang, mens hun fødte sit barn. Så gik det lettere på at stryde, og barnet ville sandsynligvis få et lysere sind, hvis det kom til verden under en sang. Mattis tog sin armbryst og sendte et par pile ud gennem skydeskåret. "Væk med jer, skovhekse," råbte han. "Jeg skal jo have et barn i nat, og I kan ikke forstå det, I dumme hekse." "Ho, ho, han skal have et barn i nat," hylede skovheksene. "Et hæslig lille tordenværs barn, ho, ho." Så sendte Mattis en pil lige ind i flokken, mens de lå så bare hundigt af ham, og så fløj de med vrede skrig bort over trætoppen. Mens Luvis lå og fødte sit barn og sank, og mens Mattis revsede over skovheksen efter bedste evne, sad hans røvere ved ilden nede i den store stensal og spiste og drak og lavede så meget spektakel som skovheksen. Noget måtte de jo foretage sig, mens de ventede, og alle tøj ventede på, hvad der ville ske op i tårnkammeret. For i hele deres røvertid var der ikke født noget barn i Mattisbogen. Den, der ventede allermest spændt, var Skalle-Per. "Kommer den røver ikke, unge, ikke snart," sagde han. "Jeg har en gammel skravl og snart færdig med mit røverliv. Det vil være godt at se en ny røverhøvding, før jeg krasser af." Han havde knap nok talt ud, før døren blev revet op, og Mattis kom farende ind, helt ud af sig selv af jubel. "Jeg har fået et barn," skreg han. "Hører jeg, hvad jeg siger, jeg har fået et barn?" "Hvad slags blev det?" spurgte Skalle-Per hen fra krogen. "En røverdatter. Hurra," råbte Mattis. "En røverdatter. Der kommer hun." Og Luvis trådte over den store høje dørtaske med sit barn i favnen. Der blev dødstille blandt røverne. "Nu fik I nok øllet i den gale hals," sagde Mattis. Han tog pigen fra Luvis og bar hende rundt mellem røverne. "Se her, er hun ikke bare det smukkeste barn, der nogensinde er født i en røverbog?" Pigen lå ganske stille og stod op på ham med klare, våde øjne. "Den lille tøs ved og forstår allerede både det ene og det andet. Det kan man se," sagde Mattis. "Hvad skal hun hedde?" sagde Skalle-Per. "Ronja," sagde Luvis, "for det har jeg vidst for allerede længe siden, og det har jeg bestemt." "Hvad så, hvis det blev dreng?" sagde spurgte Skalle-Per. Luvis så roligt og strengt på ham. "Når jeg har bestemt, at mit barn skal hedde Ronja, så bliver det en Ronja." Så hun vendte sig om mod Mattis. "Skal jeg tage hende?" Men Mattis ville ikke give sin datter fra sig. Han stod og så undrende på hendes klare øjne, hendes lille mund, hendes tjavsede sorte hår, og hendes hjælpeløse hænder og hans skælvede kærlighed. "Var en lille i de små hænder holder du der allerede mit røverhjerte," sagde han. "Jeg begriber ikke, men sådan er det." "Må jeg holde hende lidt?" bad Skalle-Per, og Mattis lagde Ronja i hans arme, som var hun et guldæg. "Der har du den nye røverhøvding, du har snakket om så længe. Men tab hende ikke, for hvad end du gør, så er det din sidste stund kommet." Men Skalle-Per smilede bare ned til Ronja med sit tandløse mund. "Hun vejer ligesom ingenting," sagde han forundret og løftede hende op og ned et par gange. Så blev Mattis vred og rev barnet fra ham. "Hvad havde du ventet, dit fæhåd? En stor og fed røverhøvding med strut med og fimskæg. Hva?" Så forstod alle røverne, at det barn måtte man ikke komme en nedsættende bemærkning om, hvis man ville beholde Mattis i det gode humør. Men det var bestemt ikke godt at gøre ham galt i hovedet. Derfor begyndte de straks at rose og prise det nyfødte. De tømte så mange bær øl til ære for hende og glæde Mattis med dem. Han slog sig ned i højsædet mellem dem og viste gang på gang sit enestående barn frem.
Borka kommer til at æve sig ihjel, sagde Mattisk. Han har siddet i sit elendige røverhule og skærer tænder af misundelsen, kan han. Ja, død og djævle, det bliver en skærende af tænderne, så alle skovhekser og dværge i hele Borkaskoven må holde sig for ørerne, tro mig. Skalleper nikkede fornøjet og sagde med en lille fnisen. Ja, Borka kommer til at æve sig ihjel, for nu er Mattisæten fortsætte, mens det går hængenfelt til med Borkaæten. Ja, sagde Mattis. Lige netop er hækken faldt til. Mig bekendt er det ikke lykkedes Borka at levere en unge, og det ser heller ikke ud til, at det vil ske. I det samme kom der tordenskjold, som de aldrig havde hørt magen til her i Mattisskoven. Det var så voldsomt, at selv røverne blegnede og Skalleper faldt omkuld, svag som han var. Fra Ronja kom der en helt uventet, ynkelig gråd, der rystede Mattis endnu mere tordenskjold. Mit barn græd og råbte han. Hvad gør man? Hvad gør man? Men Luvus var ganske rolig. Hun tog barnet fra ham og lagde den til sit bryst, og så var der ingen gråd mere. Det var et ordentligt brag, sagde Skalleper, da han også var faldet til lidt til ro. Jeg tør vædde på, at lynet slog ned i stedet. Ja, lynet var slået ned, og det kunne de for alvor se næste morgen. Det gamle Mattisborg på toppen af Mattisbjerget var reddet midt igennem. Fra den øverste murkrone til det dybeste kældervælving var borgen delt i to halvdele med en afgrund imellem. Ronja, dit liv begynder på en storslået måde, sagde Luvis, da hun stod med sit barn i favn ved den knuste murkrone og så på ødelæggelserne. Mattis rasede som et vildt dyr. Hvordan kunne sådan noget ske med hans fædres gamle borg? Men Mattis havde været aldrig i stand til at rase ret længe over noget, og han kunne altid finde et eller andet, der virkede som en trøst. Nå ja, vi har da heller ikke brug for så mange irrganger og kælderhuler og andet skidt, vi ikke kan finde rundt i. Nu sker det måske ikke igen, at der er nogen, der går vild i Mattisbogen. Kan I huske, hvordan det var, at Skalleper gik vild og ikke fandt frem før 4 dages forløb? Det vidste Skalleper også. Det ville Skalleper ikke så gerne blive mindet om. Kunne han måske gøre for, at det gik så uheldigt? Han havde jo bare ville finde ud af, hvor kolossalt stor Mattisbogen egentlig var, og havde som sagt fundet den stor nok til at gå vild i. Stakken var så godt som halvdød, før han endelig nåede frem til den store stensæde. Røverne havde himlen været låget, skrålet og lammet, så man kunne høre dem langt væk, ellers var han aldrig fundet hjem. Vi har jo alligevel aldrig benyttet den hele borgen, sagde Mattis, og vi bor jo stadig i de store sale og kamre og tårnværelser, hvor vi hele tiden har boet. Det eneste, der ærger mig, er, at vi har mistet vores das. Jeg død og pine, det ligger på den anden side af afgrunden, og det er en synd og en skam for den, der ikke kan holde sig, før til vi får indrettet et nyt. Men den sag blev hurtigt ordnet, og livet i Mattisbogen fortsatte præcis som før. Bare med den forskel, at der nu var et barn. Lille barn, der efterhånden gjorde Mattis og alle hans røver mere eller mindre fjollede, synes Luvis. Der var ingen skade til, at de blev lidt blødere med næverne og lidt finere med manerne. Men det må ikke være på det måtte være en måde med alting. Og det virkede unaturligt at se 12 røver og en røverhøvding sidde der og måbe og juble, bare fordi en lille unge lige havde lært at kravle rundt i stensalen. Som et større eller under endnu alting var at se. En der endnu aldrig var set på denne jord. Ganske vist var Ronja en ualmindelig gevinst til det, for hun havde en fidus med at sætte af med venstre fod, som røverne fandt helt enestående. Men sådan set lærer de fleste børn jo at kravle, sagde Luvis, uden at blive nødt til at høre jubelråb, og uden at deres far behøver at glemme alt og ligefrem forsømme sit arbejde. Er det meningen, at Borka skal overtage alle røverierne her i Mattisbogen, spurgte hun bistert, når røverne med Mattis i spidsen kom stormende hjem i utid, bare for at se Ronja spise velling, før Luvis puttede hende ind nede i hængevuggen for natten. Men Mattis hørte ikke på noget af det sludder. Ronja, min lille due, råbte han, når Ronja takket være skubbet med venstre fod, og i en susende fart kom kongene på tværs af gulvet hen imod ham, så snart han trådte ind ad døren. Og lidt efter sad han med sin lille due på skødet og madede hende med velling, mens hans 12 røver så til. Skålen med velling stod på skrinhælden ved ildstillet lidt derfra, og Mattis grove røvernæver var lidt klodset, så der blev spildt ikke så lidt velling på gulvet. Desuden skubbede Ronja af og til skeen, så noget af vællingen røg op i øjenbrynet på Mattis. Første gang det skete, kom røverne til at grine, og Ronja blev bange og begyndte at tude, men det varede ikke længe, før hun forstod, hun havde fundet på noget sjovt og gjorde det igen og igen, hvilket morede røverne betydeligt mere, end det morede Mattis. Men ellers synes Mattis, at alt, hvad Ronja foretog sig, var enestående, og hendes mage fandtes ikke på denne jord. Selv Luvis måtte le, når hun så Mattis sidde der med ungen på skøden og vælling i øjenbrynet. Du godeste, Mattis, hvem skulle tro, at du er den mægtige røverhøvding i alle bjerge og skove? Hvis Borka så dig nu, ville han komme til at grine, så han gjorde i bukserne.
Det skulle jeg snart få vendt ham af med, sagde Mattis bare. Borka var ærkefjenden, som Borkas far og farfar havde været Mattis fars og farfars ærkefjende. Ja, hele tiden tidernes morgen havde Borka-æten og Mattis-æten været i totterne på hinanden. Rørene havde alle dage været til stor skræk for hederlige folk med deres hestevogne og læs, når de måtte igennem de dybe skove, hvor de holdt til. Gud hjælpe den, der skal igennem røverkløften, plejede folk at sige. Røverkløften var det snævre bjergpas mellem Borkerskoven og Mattiskoven. Der lå altid en røver på lur. Om det så var en Borkerøver eller en Mattiskrøver, det kunne være lige meget, men det gjorde ingen forskel for dem, der var udsat for røveri. Men for Mattis og Borker gjorde det en stor forskel. De sloges på livet løs om byttet og røvede også rask væk hinanden, når der ikke kom tilstrækkeligt med mange vognlæs igennem røverkløften. Alt det vidste Ronja ikke noget om. Hun var for lille og forstod ikke, at hendes far var en frygtelig røverhøvding. For hende var han kun den rare, skækkede Mattis, som lå og sang og råbte og gav hende vælling. Og ham kunne hun godt lide. Men hun blev større og større for hver kære, der gik, og begyndte så småt at se sig rundt i verden. I lang tid troede hun, at den store stensal var hele verden. Der befandt hun sig vel. Der sad hun trygt og godt under den lange, vældige bord og legede med kogler og sten, som Mattis havde med hjem til hende. Stensalen var heller ikke noget dårligt sted for et barn. Man kunne have det morsomt der og lære meget. Ronja kunne godt lide, at når røverne sad og sang om aftenen foran ildstedet. Hun sad ganske stille under bordet og lyttede til. Hun kunne alle røverviserne udenad. Så begyndte hun også at synge med sin klare stemme, og Mattis var målløs over sit mageløse barn, som sang så smukt. At danse lærte hun også. Når røverne var i højt humør, så dansede og hoppede de rundt i salen, som om de ikke var rigtig kloge, og Ronja fandt ud af, hvordan man bare sad. Så begyndte hun også at hoppe og danse rundt og gøre røverspring til Mattis store fred. Og når røverne bagefter sad ved langbordet for at forfriske sig med et bære øl, pralede han af sin datter. Hun er smuk som en lille skovnymfe, det må I være enige med mig i. Lige så smidig, lige så mørkere og lige så sorthåret. I har aldrig set mage til den prægtige unge, det må I være enige med mig i. Og røverne nikkede og var enige med ham, men Ronja sad stille under bordet med sine kogler. Og når hun så røvernes fødder i de lodne skindstøvler, legede hun, at det var hendes kåde geder. Sådan nogen havde hun set ned i gedestallen, hvor Louise tog hende med ud, når hun skulle malke. Men meget mere end det havde Ronja ikke set i sit korte liv. Hun vidste ikke, hvordan der så ud uden for Mattisborgen. Men en skønne dag indså Mattis, at det var tiden var inde, selvom han absolut ikke syntes om det. Louise, sagde han til sin kone, vores barn må lære, hvordan er at leve i Mattisgården. Slip hende fri. Når det er endelig gået op for dig, sagde Louise. Det var sket for længe siden, hvis jeg havde kunne bestemme, og nu stod Ronja der frit for at strejfe rundt, som hun ville. Men først måtte Mattis gøre hende opmærksom på et eller andet. Tag dig i ak for skovhekse og gråtdvæve og borkerøver, sagde han. Hvordan får jeg ved jeg, hvem der er skovhekse og gråtdvæve og borkerøver, spurgte Sonja. Ronja, det mærker du vel? Det mærker du. Ja vel, sagde Ronja. Og så skal du passe på ikke at fare vild i skoven, sagde Mattis. Hvad gør jeg, hvis jeg farer vild i skoven, spurgte Ronja. Så finder du den rigtige vej. Ja vel, sagde Ronja. Og så passer du på ikke at styre de helvedeskabet, sagde Mattis. Han mente den afgrund, der løb midt imellem Mattisbogen. Hvad gør jeg, hvis jeg styrer dig i helvedeskabet, spurgte Ronja. Så er du færdig med at gøre noget, sagde Mattis og gav et brøl fra sig, som om alverdens smerte pludselig havde slået sig ned i hans bryst. Ja vel, ja, sagde Ronja, da han endelig tager. Så skal jeg nok lade være med at styre de helvedeskabet. Er der mere? Ja vidst, sagde Mattis. Men det opdager du efterhånden. Gå så. Det var dagens godnathistorie. Sov dejligt, og vi ses i morgen.